Igen. Jeg er ude ved det gule hus i dag, og det er klaret op her med tågen. Jeg har lige tabt kameraet ned bagved der. Det er ikke så fedt. Det er ligesom fået en lille skramme, så jeg håber, at der ikke sker mere nu. Og det er dejligt at være herude. Det er koldt blæst, men ja, vi kører. Når du giver dig her igen, i du morgenunger og rattunger, og den ikke er for mange, så siger de andre, i de andre. Når du giver dig her igen, de er kunne ting i tunger. Hold op. Det var anstrengende. Nu behøver jeg virkelig en break. Så sidder jeg her ved det gule hus i Qaanaaq. Årsagen til, at jeg er her, er fordi, at jeg skal blive en fanger. En rigtig grønlandsfanger. Derfor behøver jeg et hundespand. Så i dag var jeg på jagt efter nogle hunde. Drenge? Nye, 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 nye! Krutkia! Kom her, drenge! Nye, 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 nye! Kom så, drenge! Kom her, kom her, kom her, kom her, kom her, drenge! Kom her, kom her, kom her, kom her, drenge! Nye, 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 nye! Drenge. Nå, Natia. Nå. Hej, Natia. Åh, mine små. Åh, mine små. Åh, mine små. Nå, som vi snakker. Og så har vi lille Hvide her. Og så har vi lille Hvide. Nå, det var godt nok en dejlig dag. Nu er jeg spændt på i morgen, for der skal jeg lære at skyde levende fugle. I dag har jeg prøvet at skyde. Puha, det var svært at sigte sig ind på sit mål. For fuglene rører jo på sig hele tiden. I dag har jeg også samlet mit jagthold, som består af 7 frivillige personer. Alle har det til fælles, at de er åbne for at prøve noget nyt. Det var fantastisk at møde mit jagthold. Jeg foreslog, at vi skulle gå ud og skyde isbjørne i morgen. Alle var med på ideen. Tænk. Tænk, om jeg kan fange en rigtig nanak.
kan du mere? Vi dunker kong mere. Vi nummer der familie. Kan du mere? Vi dunker kong mere. Vi nummer der familie. Nanu, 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 nanu,